Nå, så er vi faktisk kommet til en brilleforretning her. Og ja, hej, jeg hedder Jesper. Hej, jeg hedder Hanne. Hej Hanne, godt at møde dig. Nu Og tak fordi jeg må komme herind i Profiloptik. må du altid. Jeg siger tak. Fordi noget af det, som jeg går og pusler lidt med, det er, at jeg skal holde en fest. Ja. Og det første, der faktisk falder mig ind, det er i virkeligheden festbrillen. Ja da, så er du kommet rigtigt sted. Er det rigtigt? Ja, det er rigtigt. Er det ikke, får du mange kunder herind, der beder om en festbrille? Ja, i hvert fald sådan til champagne, og når man skal ud med kammersugar, eller hvis man skal se lidt ekstra fjong ud. Ja. Det lyder rigtig godt. Ja. Har du en, som jeg kan prøve? Jeg tror, jeg har en, der lige er til dig. Vi prøver. Jeg fandt den her til dig. Det er lige dig. Ah, Så er der fest, mand. Så er der fest. Og bobler.